det kører skide godt nu. Hej, Peter fra Mandesager her. I dag så er jeg taget til VR Racing Danmark, hvor du kan få lov til at køre fedt race mod gutterne. Det hele det foregår i sådan et fedt setup her, hvor der er VR-briller, og der er et rat med force feedback, stolen vibrerer, det er nøjagtigt som at køre rigtig race. I sidder bare herinde i trygge rammer og kan kæmpe mod hinanden i stedet for. Fuck, hvor er det fedt. Det føles virkelig som at sidde i en racerbil. Det er vanvittigt realistisk. De der købs er voldsomme. Hold kæft, hvor er det fedt. Det er nøjagtigt som at køre en rigtig racerbil. Og der er alt fra Audi til BMW til de store GT-biler, helt op til Formel 1, det allernyeste Formel 1-biler. Du kan køre det hele herinde, og det er vildt så realistisk, det føles. Altså, jeg er presset nu, jeg er virkelig træt. Altså. Der er altså basis for fedt race hos VR Racing Danmark. Og som du kan se, så er der masser af stationer herinde, så du kan tage alle dine gutter med. I kan være helt op til 26 faktisk. Og hvis I nu holder fest, så kan man altså sagtens køre med lidt promiller i blodet. Du bliver nok ikke en bedre racerkører, men du får det nok lidt sjovere.